Meta Nielsen, og jeg vil gerne byde jer velkommen her til Mad og Måltid, hvor jeg er teamleder. Lige nu der står vi på Bladknæk, som er hvor vi har vores store produktionskøkken. Udover det, så har vi 10 modtagerkøkkener, hvor vi også har personale ude på de forskellige plejecentre. Mad og Måltider er det ugens tilbud af mad til ældre borgere. Vi laver mellem 900 og 1000, eller mad til mellem 900 og 1000 hver eneste uge. Cirka 550 borgere, som bor i eget hjem, og cirka 450 borgere på plejecenter. Vores mad bliver lavet fra bunden af, stort set ligesom man gør derhjemme. Så køler vi den ned og pakker den, og så bliver den bragt ud en gang om ugen. Når vi har færdigproduceret vores mad, er det vigtigt, at den bliver kølet lynhurtigt ned, og det bliver den gjort her i de her blæstkølere. Det er vigtigt, fordi at vi skal bevare så meget af vitaminerne og mineralerne som muligt i maden. Og det er også vigtigt selvfølgelig på grund af, at det kan holde sig. Vi står nu i vores pakkeri, hvor vi er ved at pakke mad til de ældre borgere ude i byen. Det, der sker på den her maskine, det er, at ilden bliver fjernet fra madportionen, og så kommer der en anden luftart ind. Og det er så det, der gør, at maden kan holde sig. For at sikre kvaliteten af det mad, vi laver, så en gang om ugen, så tager vi sådan en ugekasse med 9 hovedretter og 9 biretter og varmer, og så sidder vi og prøvesmager det. Og det er så mig, der gør det sammen med kvalitetskoordinator, så en af dem, der har været med til at lave maden. Det smager rigtig godt. Ja. Om jeg synes, kødet var mørt, og også i forhold til, hvad vi synes om smagen, og om farverne, sammensætning. Ja. Også konsistenser, om sovsen har været tilpas i konsistens. Ja, enten for tyk eller for tynd, ja, eller tilpas. Ja. Og det smager rigtig godt. Hvordan er det at få sådan en varm mad her om formiddagen? Ja, det synes jeg, det er en hård del af mit arbejde. Den er en del af vores arbejde. Men det er mange forskellige ting, jeg skal smage på. Det er alligevel, hvad kan man sige, 18 retter kommer igennem. Og det er jo lige fra forskellige køretter og så til frugtgrød, og der er suppe i dag, og der er noget mælkegrød, og så slutter vi af med fromage. Ja, og jeg har en film med her. Er du chauffør der? Kommer du med mig, eller? Ja. Ja. Det gør jeg. Så fik jeg afleveret maden i Løjs, og nu skal jeg til Tinglev, og det er en af de 10 steder, jeg skal hen.